Og velkommen tilbage til min comeback. What's up, Boris? Er I tilbage igen? For det er jeg. Lad os bare gøre det. Der er rigtig mange, der undervurderer jobbet som YouTuber. Og det gjorde jeg også selv, før jeg begyndte faktisk. Men jeg har fundet ud af, at det er jeg ikke bare lige til. Mit navn er Sofie Helvig. Jeg er 22 år gammel og YouTuber. Altså, jeg kan jo læse på mine kommentarer på min kanal og på mine beskeder på Instagram og den slags ting, at jeg fanger et eller andet med pigerne, og de skriver i hvert fald virkelig tit til mig sådan, hvor er det fedt, at du bare er så ligeglad og så anderledes og tør at bøves, og det får jeg virkelig god respons på. Jeg bliver smidt ud af IKEA! Jeg valgte jo også 100% at være på den her måde på min kanal og netop ikke være beauty og fashion, fordi at jeg synes lidt, at det er bare sådan ting, kvinder altid bliver sat i en bås, at det vi kan, det er, at vi går op i mode, og vi går op i negle, og vi går op i hår. Derfor kan jeg stadig godt tage ud og bare gøjle fuldstændig ud. Jeg passede ikke rigtig ind i skolesystemet, og så tiltrækker YouTube mig bare, fordi at jeg netop har mulighed for at vise præcis, hvem jeg er. Især min mor og far var meget uforstående, da jeg startede. De sagde i hvert fald til mig sådan, ja, men er det ikke bare at være klovn på nettet, og det kan du jo ikke leve af? Og må det være, jeg også prøvede at forklare dem, jamen, der er så meget mere end bare det her at sidde og filme sig selv og være klovn på nettet. Der hvor jeg kunne mærke, at jeg ligesom ramte klimaks på YouTube, hvor jeg laver en Bilka-video med min veninde, hvor vi faktisk går ind i Bilka og pranker folk derinde og gør grin med os selv og hælder en mel ud om mig selv. Og nogen synes, det er uhøfligt, andre synes, det er mega sjovt. Der har været rigtig mange delte meninger. Jeg tænker mere, at folk ville blive sure på mig, hvis jeg decideret var onde ved folk. Og det er jeg jo ikke. Jeg gør mere bare mig selv til grin. Jamen, der er helt klart også mange gode reaktioner til, at jeg er så lige til og uden filter, og vi gør det sgu bare. Jeg er blevet overrasket over folks reaktioner, når det er, at jeg for eksempel hører fra min mor, at hun har fået en besked fra en eller anden, der har set min Vilka-video, som skriver til hende, at hun godt nok ikke har opdraget sit barn ordentligt. Min mor har ikke noget at gøre med, at jeg går ud og laver en video. Så man kan selvfølgelig godt blive irriteret, når man bliver ved med at få de der spørgsmål til sådan, ah, men du har det jo så nemt. Og fordi det kræver rigtig meget, og psykisk kræver det også virkelig meget, fordi du skal være online hele tiden. Det er jo et arbejde, der blander dit arbejdsliv sammen med dit almindelige liv, og det synes jeg er en vildt fed kombi.